læser igen. Skolelærer, når du bliver stor. Og lærer børn. Og læser og skriver. Ikke her på søen, der er så mange malaria-myggen til Madlands landsby. Er de gode? Er det ikke bare fantastisk? Tamala har fortalt mig, at efter landsbyen har fået den nye brønd, så har hun ikke en eneste gang haft ondt i maven. Det havde hun ellers tit, før de fik brønden. Der er heller ikke nogen andre i hendes familie, der har haft ondt i maven. I skolen siger hendes lærer, at det var det gamle vandhul, der var skyld i, at mange børn og voksne tit havde ondt i maven og blev syge. Men Tamala ved ikke, hvorfor vandet fra brønden er bedre end vandet fra vandhullet. Nu har jeg altså taget to glas vand, som I kan se her. Et, hvor vandet er fra vandhullet, og et, hvor vandet er fra den nye brønd. Kan I se, hvad for noget vand der er fra hvad? Ah, det er ikke svært, vel? Jeg vil i hvert fald nøddrikke det der vand. Vel, Tamala? Vandet i vandhullet er fyldt med bakterier, skidt og snavs, fordi vandet står helt stille, og fordi vandhullet ligger helt åbent og ubeskyttet. Dyr, de kan bare gå hen og drikke med deres beskidte snuder, eller måske stå og tisse lige ved siden af vandhullet, så tissen løber ud i vandet. Mennesker bruger måske også snavsede spande, når de hælder vand. Der er mange måder, vandet kan blive beskidt på og dårligt på. Ja, end det allerede er ved at ligge der stille i et åbent jordhul. Ikke, Tamala? Vandet i den nye brønd kommer dybt nede fra jorden, hvor der ingen snavs er. Og det føres op til os gennem et rent lukket rør og ud gennem pumpens hane. Her er der ingen bakterier, der kan føre til sygdomme. En af de sygdomme, der rammer flest børn og voksne gennem snavset vand, hedder diarré. Tamala, hun har haft diarré flere gange. Ja, det har alle andre i hendes familie også. Men hvad sker der egentlig, når man får diarré, Tamala? Gud ved da, hvor må det være for, hvorfor vi. Det er jo godt, så er det så godt. Kusenelega sekuja ndikukodza kuraya madzi oyiva kuja sekuja mosenelega. Altså man får utrolig meget ondt i maven og skal på toilettet hele tiden. Altså hele tiden. Og det går ondt, når man går på toilettet. Man har heller ingen appetit, man har slet ikke lyst til at spise noget. Og når man hele tiden er på toilettet, ja, så til sidst, så er der altså ikke noget vand tilbage i kroppen. Og alle mennesker har brug for at have vand i kroppen. Ellers så begynder din krop at tørste. Toba, det der du har lavet min bar, siden du må gøre, chiro. Begynder at bo, kusso er en del af sanga. Det må jumpe jumpe, kusso, siden er en del af njigo. Okay, Tamala fortæller, at man simpelthen orker ingenting, hverken at lege eller gå i skole. Ja, og så fortæller hun, at man kan faktisk også dø af det, hvis altså man ikke får hjælp. Tamala har haft diarré flere gange, siger hun. Sidste gang, det var lige før landsbyen fik den nye brand. Torben, det der til gulder med en brand, det er ved at kunne sige, hvad der er. Manden, det der gulder med en bedt i. Var du så syg, at du kom på hospitalet? Øj, så må det da have været rigtig slemt. Barn, du kunne vide, at jeg var der, eller? Og gerne det, jeg sagde, gør det. Malungo. Anata. Hvad siger du? Skal du hen på hospitalet, så længe kan se, om du er blevet helt rask? Ej, så vil jeg med. Må jeg det, Tamala? Åh! Ha! Jeg kommer nu. Ja, lige et øjeblik. Det er her hospitalet ligger. Hvad
hos lægen. Hvor er du bare mange? Ah, det virker da som en meget sød læge. Ikke risikere at blive smadret syge og måske dø, fordi vi får tynd mave. Åh, jeg bliver altså helt glad ved at tænke på, hvor mange børn i Tamalas landsby, der ikke længere bliver syge og måske vil dø, bare fordi landsbyen har fået den her brønd med rent sundt vand. Åh, det er da fedt, ikke? Tørstige frø. Vand er forudsætningen for livet. Uden vand må alt det levende dø. Nyd det, drik det, tag det, ej forgive. Lad os hjælpe andre børn. Det skal være verdens nye parole. Lad os hjælpe andre børn. Så